Der gælder det, at når to parallelle linjer, her er linjen BC og linjen, som er tegnet gennem A, skæres af en tredje linje, her er linje BA, så de to vinkler, som der kommer her, som er kaldet B, de er det samme. Det samme det gælder for linjen, der hedder CA, som danner de to vinkler C. Man siger også, at når to vinkler ligger over for hinanden, her vinklerne A, så er de lige store, og de kaldes topvinkler. Vi kan nu se, at ABC heroppe, de danner en lige vinkel. Men vi ved jo også, at ABC er de samme vinkler, som vi har i vores trekant ABC. Så det er altså beviset for, at vinkelsummen i en trekant er 180 grader.